Hej Kjeld. Hej. Nu har du lige haft et kursus her på Færøerne om forhandlingsstrategier, eller smartnership, som du også kalder det. Kan du fortælle lidt om, hvorfor det er vigtigt for en virksomhed, eller en chef, eller en leder, at kunne forhandle, at forholde sig til forhandlingsstrategier? Der er flere årsager. En af årsagerne, det er den økonomiske gevinst, som rigtig mange organisationer, både offentlige og private, de faktisk mister ved ikke at fokusere på forhandling. Der ligger en udnyttet værdi, som vi kalder NEC Economics, som er en prisbelønnet matematisk model, som beviser, at både individer og organisationer faktisk kan skabe op til 42% mere værdi mellem to parter. Det er den ene årsag. Den anden årsag til forhandling som disciplin er en vigtig ting, er, at vi forhandler langt mere, end vi tror. Vi forhandler mellem 8 til 10.000 gange i løbet af et år, og det er selvfølgelig alt fra den meget professionelle, seriøse, arbejdsmæssige forhandling ned til den private forhandling, hvor vi forhandler med vores børn eller vores bedre halvdel. Og forhandling er en grundfaktor i, om vi har succes i livet generelt, fordi vi kan både løse konflikter, vi kan opnå nogle nye muligheder, og vi kan komme frem til nogle løsninger ved at evne og forhandle. Så forhandling er en ledelseskompetence. Mange tænker, at det er en værktøjskasse, men det er det ikke. Det er en ændring af et mindset til, hvordan vi egentlig skal drive og lede en virksomhed. Så det er et vigtigt værktøj. Hvad kunne du lære de her erfaringer nu, som du har haft kursus, og var de ikke gode til at forhandle i forvejen? Nej, jeg vil egentlig sige rigtig mange mennesker, om det er færinger, eller danskere, eller nordmænd, eller svenskere, eller tyskere, så er der rigtig mange, som er det, jeg kalder ubevidst inkompetente. Det vil sige, de ved ikke, at de ikke kan. Og det skal jeg lige forklare, fordi det er jo ikke et spørgsmål, om de absolut ikke kan, men de forhandler i det, jeg kalder et nulsum. Og nulsum betyder, at den ene vinder på bekostning af den anden. Og når de så er ubevidst inkompetente, så betyder det, at de ved ikke, at der er andre muligheder. Man ved ikke, at man kan gøre noget andet. Man ved ikke, at man kan forhandle på en anden måde. Og jeg oplevede egentlig det samme her nu, som jeg oplever mange andre steder. Det er, at vi får flyttet en bevidsthed, vi får flyttet et mindset fra, at man tænker, jeg har egentlig forhandlet i nulsum, som er en forholdsvis trist måde at forhandle på, og flytte over til en anden metode, som egentlig kan give større gevinst for en selv, uden at modparten betaler, og det kan give større gevinst for modparten, uden at man selv betaler. Det lyder lidt hokus pokus. Er det virkelig sådan, at man kan få mere ud af det, altså hvis man forhandler på en ny måde? Altså det er jo ikke tryllestøv. Det kræver jo, at man ved, hvordan man skal gøre. Det kræver, at man har en indstilling. Det kræver, at man forstår nogle spilleregler. Det kræver, at man har det nødvendige viden. Og så kræver det selvfølgelig også, at man har en modpart, der gerne vil det her. Så det er jo ikke nogle penge, der bare kommer flyvende ned fra himlen. Det er jo noget, man selv skal arbejde for. Men det er nogle gevinster, som findes, hvis parterne arbejder sammen om at skabe dem. Du snakkede lidt om trust, eller det at kunne stole på hinanden. Hvor vigtigt er det? Tillid er en vanvittig vigtig ting. Så det vil sige, hvis ikke man får etableret tillid, så får vi heller ikke det bedst mulige resultat ud af en forhandling. Jeg plejer sådan lidt populistisk at sige, at har vi en høj grad af tillid mellem to parter, så sænker vi transaktionsomkostningen og øger gevinsten. Og omvendt, hvis vi har en lav grad af tillid, så stiger transaktionen og profitten falder. Så ved at arbejde med tillid, så skaber vi ganske enkelt bedre resultater. Så det glæder vi os til. Vi glæder os til det næste kursus heroppe på Færøerne. Tusind tak, fordi du kom. Tak. Og have det godt.